Åh. Er den sød? Den er sød, hva'? Igen. Lille skat. Du må også godt give ham krammer, da. Kom, Manse. Hvor er du det sød. Nej, du må ikke skubbe det her. Hej, hej. Kan du huske prinsessen, Emma? Ja, bare rolig, skat. Vi er her. Ja, vi er her, lille skat. Hej, skatter. Tror du, Drage, han må gå selv nu? Ja, det er